Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Mit navn er Carl. Jeg er uddannet paleontolog på Aarhus Universitet. Jeg har flere års erfaring med dinosaurer og deres adfærd. Mit job går på det, alle andre ikke turde. Jeg rejser tilbage i tiden for at studere, observere og dokumentere dinosaurers adfærd. Det er ikke en helt ufarlig mission. Jeg vil i løbet af dette program udsætte mig selv for utrolig farlige bedrifter, ingen andre kunne finde på, udover Steve Irwin. Men det er ikke rocker, jeg har på hjertet. Det er den almægtige Tyrannosaurus Rex. Carl er ikke på mission efter fiktionelle dyr som drager og nisser eller kloge mennesker i Folketinget. Nej, det her er den ægte vare. Dette er Carls Dinomantar. Mit navn er Carl. Jeg er hvad hedder det? Jeg er døddyrsforsker fra Aarhus Universitet. I min fritid lever jeg at lave masser af spændende foredrag for masser af mennesker. Jeg har altid haft stor interesse for dyr, og er fuldstændig frygtløs for alle dyr, siden jeg var helt lille. Ah, nej, få den væk! Få den væk! Få den væk! Ej! Jeg befinder mig nu i kridttiden, ikke forvekslet med juratiden. Kridttiden udfoldede sig for 65 millioner år siden. Og i dag er vi på jagt efter den store, almægtige T-Rex. I dag befinder vi os i det sydlige Montana, fordi der ikke for så lang tid siden blev fundet et stort T-Rex-fossil af nogle døddyrsforskere. Vi stiller nu om til vores døddyrsforskere tilbage i Danmark. Velkommen til Olivers laboratorium. I dag, dinoer! Hej. Paleontologisk biologisk tilknytning er særligt tydelig i forbindelse med dokumentationen af de fordelte videnskabsbyrder. I det, dinosaurusen uddøde lignende organismer beskrives navngivet efter samtlige regler, dog med den forskel, at der anvendes fossile bevaret slægtningsforhold, systematisk forhold til, at bløddyr ikke bevares lige så godt som almindelige skaldyr. Forhold til taberne på paleontologisk, zoologisk, biologi, slinjen. Tak. Det er også lige på dansk. Efter det seneste fund i Montana kan vi konkludere, at den gennemsnitlige levealder for en Tyrannosaurus rex. Tyrannosaurus rex blev omkring de 20-25 år gammel. Tyrannosaurus rexen herskede på jorden i kridttiden for 65 millioner år siden. En Tyrannosaurus er yderst sjælden, så vi skal være meget heldige, hvis vi kommer til at se en i dag. Så. Se, der står den yderst sjældne Tyrannosaurus. Vi skal være meget stille og meget forsigtige, at den ikke ser os. En Tyrannosaurus kan løbe op til 40 km i timen. Ligesom med mig på en god dag.
men du vil nok ikke kunne følge med, så vi må ikke opdage os. Så, den kigger. Er mig nu? Lad os bevæge os tættere på. Så, her ser vi så dens enorme store fødder, som kan blive op til en halvanden meter lange, lige så store som min. Og så kig rigtig godt efter, så kan du se dens enorme tænder, som kan blive op til 18 cm lange. En T-Rex kan spise op til 40.000 kalorier om dagen. Det er lige så meget som en fuldvoksen mand og et 10-årig barn. En af de mest stillede spørgsmål til min meget spændende foredrag er, hvad var der sket, hvis dinoerne stadig findes i dag? Grundstoffet for carbon, som handler indeholder i atmosfærenheit koldioxid, som er naturligt forekommende isotop carbon 12 og carbon 13. Desuden findes der også en radioaktiv isotop, der hedder carbon 14. Ja, tak. Hold da. Det er rigtig godt, ikke også? Det er rigtig godt. Men du bliver simpelthen nødt til at bare, altså du skal regne med, ikke også? At det er sådan nogle idioter, som efterskolelærer, 10. klasse og teenager, der skal se det her, ikke også? Så du er simpelthen nødt til at skære det fuldstændig ud, pap. Ellers skal de simpelthen ikke forstå det. Okay? Okay. Prøv lige igen. Vi ser tydeligt, at T-Rex var et rovdyr. Den øjne sidder foran på hovedet, og den har spidse tænder, så den kan flå sit byttedyr med. T-Rexen var et rovdyr, men ikke nødvendigvis god rovdyr. T-Rexen var et klodset rovdyr. Dens arme var små, så den havde svært ved at rejse op, hvis den faldt, og dens hjerne var relativt lille. Faktisk ved at påstå, at Kurt Cobains garageloft havde mere hjerne end T-Rexen. T-Rexen var ikke det klogeste dyr, men alligevel var det respekteret af de andre artsfæller. Det betyder, at størrelse ikke altid betyder noget. Sagen i størrelse ikke betyder noget? Hvad var der sket, hvis dinoerne stadig findes i dag? Hvis dinoerne ikke var blevet udryddet for 65 millioner år siden, havde der nok stadig været dinoliv i dag. Men det betyder, at vi homo sapiens nok ikke har levet. Vi siger nu farvel til den store og mægtige T-Rex og os tilbage i nutiden. Vi befinder os nu i nutiden, og en af de mest spørgsmål, jeg altid bliver stillet til min meget spændende foredrag, er, om der stadig findes dinosaurer her i nutiden. Og svaret er ja. Hvis I følger med, så kan I se på nogle af de mest grimme slagsen, nogle af de mest grimme og dumme slagsen. De hedder efterskolelærer. Så vi skal være meget stille, ikke op deres. Prøv at se. De sidder derinde, og de er i gang med at spise deres frokost. Hvorfor se den? De spiser den. En af de mest hyppige efterkommere af dinosaurer er her overalt i nutiden, og de hedder fugle. Prøv at komme med, så kan I lige se en. Det er et meget flot eksemplar. Det er et, jeg selv har fanget og udstoppet.
på. Jeg tror, den sagde noget lige før. Så skal vi bare spare på. Ja, det var så alt for Karls dinomentar. Jeg håber, I synes, det var lærerig. Og jeg håber, I vil se med næste gang, hvor jeg er ude og dykke med pigrokker.